Velkommen til. I dag er det den store valgdag. De seneste nyheder er, at securityen er fuldstændig i top, selvom der har været nogle terrorbomber. Jeg har været ude og snakke med dem. Ja, jeg står så her med sikkerhedsvagterne. Nu er der valg i dag. Hvordan er sikkerheden? Jamen, sikkerheden er selvfølgelig fuldstændig i top. Ja. Vi kan ikke have, at der sker noget. Og vi har også haft en del henvendelser, som vi er meget ops på. Ja, og der var ikke skulle ske noget. Hvad så, hvis der kom terror eller noget? Hvad vil I så gøre? Jamen, altså, det er jo det, vi skal forebygge, så det gør der ikke. Så vi har altså fået nogle tips og noget, så det har vi selvfølgelig tjekket op på. Så det handler ikke om at behandle det, når der sker, det handler om at forebygge det. Jeg så i går var der et episode med noget slåskamp. Hvad var det for noget? Jamen, vi havde nogle episoder, blandt andet med en, der faldt ned fra scenen. Ja. Og det har vi så allerede gjort nu. Vi har sat dem sammen, så det ikke kan ske igen. Det var fordi, vi fik besked på, at de skulle stå i en halvbue. Og så var det jo muligt at sætte sammen. Og nu står de på række og sat sammen, så nu kan der ikke ske noget. Fremragende. Jeg glæder mig til valget. Ja, det gør vi også. Tak herfra. I dag er der nogle myrer, der er gået over en vej. Nej! Jeg får lige nu at vide, at jeg har fået et videotelegram, og vi sætter det på. Det er fuldstændig, det er nyheder. De kommer her. Jeg er formanden for Socialdemokratiet, Sofie Brink Nielsen, og jeg vil gerne meddele, at SF, Enhedslisten og Socialdemokratiet nu har dannet en union sammen, hvor jeg er frontfigur og derfor statsministerkandidat. Tak. Tak for i dag, og det bliver spændende at se, hvem der bliver valgt. Hej.